Hej, mit navn det er Hans. Jeg er til daglig butikschef hos Torkel Christensen her i Blokhus. Jeg har i dag lyst til at vise jer et lidt anderledes og meget specielt fritidshus, som faktisk kan bruges som helårsbolig også. Nemlig Troldehuset. Et helt specielt hus i Blokhus, som de fleste nok kender af udseende. Men der er ikke mange, der har set det indvendigt. Huset er opført og designet af Thomas Dam, manden, som står bag gøltrollene. Det, jeg kendetegner ved huset, er, at han har designet det ind i selve konstruktionen. Det vil sige, at når du går på opdagelse i huset, som er opført i flere forskellige niveauer, har mange spændende, hyggelige kroge, så er der også de her små, finurlige troldevæsner, som er rundt omkring bygget ind i huset. Helt specielt og meget anderledes. Ligger du dertil, at huset er beliggende på en af de absolut bedste beliggenheder i Blokhus, på Strandvejen, hvor man kører ned til en af Danmarks måske skønneste badestrande, så har du faktisk det fuldendte billede. Du kan sidde på terrassen her, nyde solnedgangen, nyde et glas kold hvidvin og bare kigge ud over og se, hvor fantastisk at det hele det tager sig ud. Det kunne også være en kold efterårsdag, hvor der er ild i brændeovnen, troldene hygger omkring dig indvendigt. Det kan næsten ikke blive bedre. Ring til os i dag, få en fremvisning af det her fantastiske emne, som vi har til salg. Og så skal vi vise dig små, finurlige trolde, som du aldrig har set før. Velkommen hos os.